Når der er valg til Folketinget, er det vores kryds, der afgør, hvilke politikere, der skal ind på Christiansborg og bestemme, hvordan samfundet skal indrettes. Men hvem vi kan stemme på, afhænger af, hvor i landet vi bor. Selvom stemmesedlerne på landets valgsteder ligner hinanden, er de ikke ens. For det er ikke de samme politikere, der stiller op i hele landet. Ved et folketingsvalg bliver Danmark nemlig inddelt i det, man kalder storkredse. Dem er der 10 af. Og det er forskellige politikere, der stiller op i hver af de 10 storkredse. Så hvem man kan stemme på, afhænger altså af, om man bor i f.eks. Ry eller Roskilde. Man kan stemme på alle de kandidater, der stiller op i den storkreds, hvor man bor. Men man kan ikke stemme på kandidater fra andre storkredse. Derfor er det kun muligt at stemme på f.eks. statsministeren, hvis han eller hun stiller op i ens egen storkreds. Selvom man bor i den samme storkreds og kan stemme på de samme kandidater, er det stadig ikke sikkert, at de stemmesedler, man får udleveret, er ens. De 10 storkredse er nemlig inddelt i mindre opstillingskredse. Dem er der 92 af. Og hver opstillingskreds har sin egen og helt unikke stemmeseddel. Det er de samme kandidater, der er på stemmesedlerne, men rækkefølgen kandidaterne står i kan være forskellig. Og det kan have stor betydning for, hvem af kandidaterne, der får en plads i Folketinget. For partierne har forskellige måder at opstille deres kandidater på, og det har indflydelse på, hvordan stemmerne på et parti bliver fordelt. Et flertal af partierne bruger det, der kaldes en sideordnet opstilling af deres kandidater. Her fordeles partistemmerne efter, hvor mange personlige stemmer de enkelte kandidater har fået. Med andre ord er det som hovedregel de kandidater, der får flest personlige stemmer, der kommer i Folketinget. Ved sideordnet opstilling står kandidaterne i alfabetisk rækkefølge på stemmesedlen. Nogle partier vælger dog at udpege en spidskandidat i opstillingskredsene. Det betyder, at spidskandidatens navn sættes øverst på stemmesedlen. Kandidaten har så den fordel at være det første navn i partiet, vælgerne støder på. Men det ændrer ikke på, at stemmerne fordeles ud fra det personlige stemmetal, kandidaterne får. Et parti kan også vælge at stille sine kandidater op efter det, der kaldes en kredsvis opstillingsmetode. Så har partiet valgt én kandidat ud i opstillingskredsene. Og her har den udvalgte kandidat ikke bare fordelen af at stå øverst på stemmesedlen. Her har det også konsekvenser for, hvordan partistemmerne fordeles. Kandidaten får naturligvis alle de personlige stemmer, vælgerne har givet ham eller hende i hele storkredsen. Men kandidaten får også alle de stemmer, selve partiet har fået i kandidatens opstillingskreds. Ved kredsvis opstilling bliver partistemmerne altså ikke fordelt mellem kandidaterne. De går alene til den kandidat, der står øverst på stemmesedlen i den lokale opstillingskreds. Der er altså flere ting, der afgør, hvem vi kan stemme på, og hvordan den stemmeseddel, vi får udleveret, ser ud. Det hænger sammen med, hvor i landet vi bor, og hvordan partierne vælger at opstille deres kandidater ved et folketingsvalg.